Takis tid. Jeg er bange. Det dufter af noget, jeg har duftet før. Sådan en dufter lidt mere. Okay. Det dufter faktisk godt. Ja. Hej, det er mig, der er Rosses lille søster. Og det her er min veninde. Faktisk er en grandkusine. Ja. Grandkusine har vi fundet ud af. Eller bare grandkusine. Nå, skal vi tage en? Ej, jeg skal have min mælk klar. Same. Lige her. Jeg vil gerne skære den. Jeg vil skræde. Okay. 3, 2, 1. Smager det godt, din arm bare meget stærke. Er I ikke stærke? Kan jeg lide dem der? Okay, de er jo næsten engang stærke. Men man synes jeg Men de er stærke. når man har taget i mig Det smager godt. så smager det. Super lige. Ej, nu begynder det at brænde. Ja, men det var alt for det haul og taste test, så hej hej. Hej.